Hej alle sammen, velkommen tilbage til Oakfield Farm. I dagens episode har vi nogle små jobs, vi lige skal have lavet. Jeg er lidt selv på gården i dag igen, og Jens Aage, han er ikke dukket op, men må han ikke, han gør det på et eller andet tidspunkt, så vi kan få marken over bagved derovre sået. Når den er blevet havet en gang, det er, nu begynder det faktisk at regne igen, så det haster egentlig ikke. Vi har masser af tid til at ordne de ting der. Så første opgave for i dag er at køre op og så lige strø ved grisene og give dem noget vand, som vi jo er nødt til. Hvis de ikke får vand, så klarer de det ikke. Det er de nødt til, og så har jeg faktisk lovet Niels Hansen lige at køre op og give hans får noget hø. Og så lige se, om de mangler vand. Det mener han ikke, at de gør, men det kigger vi jo selvfølgelig efter, når vi kommer derop alligevel. Eller være tåbelig at køre op og så fodre dem, og så ikke se efter, om de nu har det, de skal have. Så nu går jeg ud fra, at der stadigvæk er noget i den her. Det gør jeg altid. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg altid gør det, men så jeg lige skal se, om jeg kan få slangerne på. Det kan jeg ikke. Det er John Deere. Når det lige er allerbedst. Det var ikke meget vand, der var i den. Vi kører hen og fylder den, fordi det der er overhovedet ikke nok. De tager en frygtelig masse vand, og specielt her, når det bliver varmt, så skal de have rigtig meget. Og nu begynder det at sne. Det kan simpelthen ikke passe. Det er sne. Det var ikke lige plan, at det skulle begynde på det. Der står, det skal regne. Det har måske stået, det skal sne. Det kan godt være, at jeg ikke lige har set det. Nå, men var der ikke også et eller andet med, at der stadigvæk var noget gødning af den, eller fik jeg den tømt? Det tror jeg måske, jeg fik tømt. Det kan jeg ikke huske, det er nødt til lige her, for jeg kan ikke se ned i den. Jeg burde egentlig kunne se ind igennem her, men det ser, der herfra ser det ikke ud til, at der er noget. Men det mener jeg. Jeg mener, der er små 300 liter, så det kunne jo være, at vi lige skulle bruge dem til vores græsmark. Prøv lige at få den gødet, hvis det overhovedet hjælper noget. Det kan jo være, at den er klar til at slå en gang. Så kunne det være, at vi skulle gøre det, hvis det på et tidspunkt holdt op med at sne. Det var lidt dumt at køre og slå græs i snevejr, men det kan måske lade sig gøre. Det tror jeg aldrig, jeg har prøvet. Jeg har kørt at snitte majs i snevejr. Men at slå græs, det tror jeg alligevel aldrig, jeg har prøvet. Så nu kan vi hoppe ud af den. Og så var der jo et eller andet med, at John Deere faktisk overhovedet ikke kunne bruges til strøeren. Det var jo også, ja. Det var også dumt. Nu behøver de ikke at tage mere. Det gør de heller ikke. Det har de ikke gjort en lang tid. Sådan. Og jeg ved ikke lige helt, om jeg bare skal lade John Deere stå. Den er jo faktisk, jo, det er en rigtig, rigtig god traktor, men jeg synes, at der er mange ting, den ikke kan. Der kom lige tanke om det med strøeren, og det er lidt dumt, at jeg egentlig kun kan bruge den til at have og give vand med. Men nu må vi lige over og hente fjatten herovre. Så kan vi egentlig bare køre den her ind. Og sætte lige her bagved. Majetærskeren. Sluk lyset og motoren. Og så er det fjat. Og lys på. Og op med frontlæseren. Det kan egentlig være lige meget, om jeg har den der siddende ude foran. Eller om jeg ikke har. Den skal jeg selvfølgelig have pillet af, for den skal jeg ikke rigtig bruge. Skal jeg egentlig bruge en ordentlig ballegrab, når jeg nu skal op og give foran noget hø. Og jeg kørte måske lige den forkerte vej. Jeg kørte den længste omvej. Det kan man selvfølgelig også gøre. Men vi har da brændstof nok på til at tage nogle runder, hvis det lige kræves. Så har jeg jo smidt den hav lige der, hvor jeg skulle køre over og vende. Men det var fordi, jeg havde planer om at købe en, der var noget større, så jeg skal nok lige have solgt noget korn af en eller anden art. For at være sikker på, at jeg har penge til det, så jeg ikke kommer til at skylde alt for meget væk. På med den der og PTO'en og alle slanger, der kunne være der. Det var mega godt. Så er det bare lige om hestekræfterne også lige er der, men det tror jeg faktisk, at de er. Det burde de være. Jeg tror ikke, det kræver så meget at lige køre med den. Det har jeg også gjort før, det mener jeg, jeg gjorde sidste gang. Så kan vi se. Det støver alligevel en lille bitte smule, men det er alligevel ikke så meget. Lidt dumt det snær, synes jeg. Det var ikke en del af min plan.
Men planen var at lave nogle forskellige småting i dag. Egentlig ikke at lave helt vildt meget markarbejde, fordi det kunne jo være, at marken den var en lille smule mudret efter det ret store regnskyld, der var. Så det er ikke sikkert, at vi kunne komme til at harve alligevel herude foran. Men vi er ved dag 3 ud af 6, inden kornet skal være sået. Eller marken skal være sået, hedder det. Og jeg tror endda, vi har nogle flere dage, for jeg har tænkt mig at så sojabønner i det hele. Så har vi lidt flere dage at gøre med. Nu vil jeg lige se, om vi kan komme herind med den her. Det gik vist lige med nød og næppe, uden at ridse alt for meget. Det kunne være, at jeg skulle tage retten en lille smule op. Det ser ikke så godt ud, når det hele det står skævt. Selvom det kan egentlig være lige meget. Sådan der, så ud og have pillet slangerne af, og den der, og den der. Og så skal vi egentlig over og have vores ballegrab på, som sikkert er blevet spærret inde bag ved en hel masse kalk. Så det er jo mega godt. Og vores græsplæne bliver også høj, så vi skal jo nok snart i gang med vores plæneklipper. For at den ikke når at blive alt for høj. Fordi så skal jeg køre og tømme den guvæ mange gange, det har jeg ikke lyst til. Et par gange på sådan en græsplæne, det må være nok. Ja, den står helt derinde bagved. Nå, der er kun én vej, og det er at få alt det her ryddet op. Så skal den der herom og have den der sat på, for jeg ikke lige kunne komme til herom. Så. Og dem kan jeg jo egentlig i god ro mase ind i hjørnet, for der er ikke mere herinde, jeg skal have. Ej, det er måske ikke så mange, jeg behøver at flytte, inden jeg kan få fat i min balle. Jamen, jeg ved ikke, om man kalder det ballespyd, når det er så et helt balleaggregat, eller hvad man nu skal kalde det. Så prøver vi lige igen her. Sådan der. Nå, jeg flytter lige de her 5-6 sække, så jeg kan komme til. Og så smider jeg den her, jeg har siddende foran, så jeg lige kan få mit ballespyd sat på, og så må jeg hellere lige komme op og kigge til de får. Ja, men den der bliver nemlig stående. Så skal jeg lige have mit ballespyd på. Og det er jo lige et spørgsmål, om jeg kan tage den uden at vælte en hel masse baller. Det kunne jeg godt. Så ud igen. Pas på vores fine hæk. Så er der ikke et eller andet med, at den kan folde sammen, så der er de spyd derude. Det må jeg kunne se herinde fra. Den er foldet sammen. Der er ingen spyd i hvert fald. Så er det ikke så farligt at køre med. Ikke andet, jeg har lige sådan en ramme der foran, hvis der skulle komme nogen og prøve på at ramme mig. Så jeg drøner lige op til Niels Hansen i en fart. Og grunden til Niels Hansen, han lige spurgte, om jeg ikke kunne køre op og fodre foran ham. Han har lige brug for et par dage. Selv. Ja, han sagde godt nok, at det var ved at være en lille smule tynd med hø. Men han skulle mene, der var nok. Så det håber vi. Vi kan jo egentlig bare lige køre ind og prøve at tage. Jeg ved ikke, hvor mange jeg får med. Jeg får nok kun én. Den kan vi lige tage til at starte med. Så når vi får åbent dem, så kan vi også lige give den noget vand. Det er jo lige herom, og det er jo meget nemt at give vand heroppe, Niels Hansson. Køerne skal jeg jo ikke gøre noget ved, for dem har han jo ikke mere. Så det er egentlig bare lige herud, og så op igen her. Så må jeg hellere lige ud og have åbent. Ja, han har også mange får, faktisk. Det vil lige åbent. Timmer mangler lige ikke vand overhovedet. Det gør det nok ikke. Det må jeg jo lige ind og kigge. Nej, der er faktisk masser af vand, så det er selvfølgelig ikke noget problem. Så vi kører lige ind med den her. Hvis jeg tager den, så henter jeg lige et par stykker mere. Og det skal vi bare lige smide i heromfra. Det er ganske enkelt. Det håber jeg, det er. Det er så ikke sikkert, det er så enkelt alligevel. Jeg må prøve at se, om jeg kan tippe den af. Det er fordi ballen den egentlig vendt forkert derinde. De tog lige nøjagtigt 1000 liter. Der er 3000 tilbage i den balle her.
Og den er jeg nødt til at sætte ind igen. Fordi hvis den står herude, så forsvinder den bare lige så langsomt. Den bliver dårlig, og så rådner den op. Og så er der 3.000 liter dejlighed, der er gået til spil. Så der var rigeligt de baller, han har tilbage. Men det havde han jo også sagt. Det skulle nok slå til. Så den skal vi lige have sat ind igen. Og så tror jeg, fortsætter op til fabrikken. Fordi vi har jo lige et udstående med ejeren. At han skulle have det halve af det, vi lavede. Der har vi jo egentlig lige nogle paller stående stadigvæk. Som jeg egentlig har tænkt mig at køre op og læse. Jeg tror faktisk, at Niels Hansen, han måske har været i gang derop. Så kan jeg lige pakke den sammen igen, så vi ikke har de spyd til at stikke fremad. Det var mega godt tænkt, at dem der lavede den her, de skal lave, så der er utalige spyd. For ellers så blev det jo hurtigt farligt at køre ud på vejen. Det kunne være, at jeg skulle hæve den lidt, så den ikke skraver ned mod jorden. Så skal vi bare opad her. Så kan vi også lige, fordi vi har jo også en mark herop. Den kan vi lige prøve at kigge på, hvordan den ser ud. Den skulle vi jo også gerne lige have orden, så den giver en masse dejlig afkast. Og den er der faktisk ikke blevet gjort rigtig noget ved, siden den blev høstet. Det er der ikke. Den er 40% fertilizer, 36, 38, 50, 60. Det er egentlig underligt, at det er... Nå, det var fordi, jeg gik ind i den plet der. 33, så den er blevet gødet en gang. Og så kan vi jo så den, og så kan vi jo gøde den igen. Og så når afgrøden er kommet op, så kunne vi jo lige give den en tredje tur, så den giver. Så den giver godt, det er jo det, der er planen. Vi skal jo gerne behandle markerne og jorden så godt som overhovedet muligt, så det giver noget... Noget godt afkast, så det giver penge i kasse. Og nu skal vi over se, jeg tror der er... hvad er der? 6-7 baller, mener jeg, der er i alt, der skal læses og sælges. Fordi så har vi faktisk det halve af det, som vi lavede, da vi skulle prøve det af. Han skulle bare have det halve. Og så er resten, vi laver hele året, det er faktisk bare overskud. Så når han får han penge for helt år ad gangen, hvis vi har så mange. Ellers er vi nødt til lige at betale dem lidt efter lidt. Det kan vi jo nok også sagtens få lov til. Det må vi jo lige prøve at høre ad. Fordi jeg tror godt, at vi kan med Niels Antons græsballer få dem lavet om til piller, så det ikke er strå, vi bruger. Fordi der er ikke så mange penge i stråpiller, som der er i græspiller. Så kunne det være rart lige at få noget af det i orden, så det kan godt være, at vi på et tidspunkt, hvis vi får tid, skal hen til Niels Hansen og hjælpe ham en lille smule med at ordne noget græs, enten at slå, eller hvad vi nu kan finde på. Den der skal vi i hvert fald lige at slukke. Det kan være, at jeg skal slukke lyset også. Det tror jeg, jeg fik der. Sådan. Og her kan vi jo faktisk lukke op udefra. Det er mega smart. Det kræver vel nærmest lige sådan tyverialarm, man lige kan låse op med en nøgle, hvis jeg ikke skulle have været ind og låse op. Men nu gør vi lige sådan her. Se, hvad har vi herovre? Der har vi 2, 3. Ja, hvis jeg smider... Hvor mange paller er der? Der er 4. Hvis vi smider 3 paller mere på, og så kører ned og sælger det, så tror jeg, at det er, så han kan få det, han skal have. Hvor skal vi sætte den her? Den sætter vi... Ja, der er godt nok et stykke vej at køre med den, men jeg tror simpelthen, at det er det nemmeste. Lige at sætte dem der. Så har vi jo lige fjatten til at køre ned med. Jeg skulle egentlig bruge den her hjemme på gården til at køre ned og sælge den der grab til at skovle gødning og kalk op med. Den har vi ikke rigtig brug for mere. Jeg kan egentlig lige så godt bare få nogle penge for den. Så det her, det skal nok komme til at gå rigtig godt, selvom pallerne de er en lille smule svære at få fat i. Men vi har gjort det før. Så må det kunne lade sig gøre igen. Med mindre pallerne lige kurer helt ind på gaflerne, så er det lidt svært. Selvfølgelig også, hvis det ikke står helt lige. Det der, det gør det selvfølgelig heller ikke nemmere, at vi overhovedet ikke ser, hvad vi laver.
den kan lige stå der, så tager vi lige en mere. Så når jeg smidt den på, så tror jeg lige, at jeg læser en lille smule selv. Og får dem stablet pænt og får dem skubbet lidt sammen. Hvis det er nødvendigt, det tror jeg ikke engang, det er. Jeg tror egentlig, at de kommer til at stå rimelig godt. Der er masser af plads derude, hvis du kun skal have de her syv på. Og jeg tror, det nemmeste er faktisk lige at køre ned og sælge det, vi skylder. Frem for at læse det hele på. Hvor mange penge det så egentlig er, vi har betalt, og hvor mange vi så stadigvæk skylder. Så derfor... 2, 4, 6... Ja, der skal jo egentlig kun en mere på. Så har vi de syv, som min plan egentlig var. Det kan jeg egentlig bare lige læse med det samme. Men jeg synes ikke, jeg vil køre det ned med Merlon. Skulle jeg tage at gøre det? Det tror jeg gør. Jeg tror, jeg tager den her derned. Og det gør jeg egentlig, fordi så kan jeg... Sæt pallegafterne herop. Og så kan jeg jo tage... Når jeg alligevel skal om forbi forhandleren for at sælge det her. Så kan jeg jo lige så godt tage min... Jeg ved ikke, hvad den hedder. Min kalkopsamler. Eller... hvad man nu skal kalde. Det blev jo til en kalkopsamler, men det var så fordi, jeg havde købt alt for mig. Det var også dumt. Sådan der. Og så skal vi lige have stroppet noget bedre fast her. Hvis vi kan. Der er ikke flere stropper at tage af. Det var der ikke mange. Og den der, den er nok nødt til lige at flytte lidt længere hen så. Så tror jeg, at der kan komme en strop på. Jeg kan ikke komme ind på. Nej, det er ikke mig, det er sat fast. Det må være nok. Jeg skal hen og have lukket de her port. Og så skal jeg helt ned til shoppen. Hjem forbi min egen gård. Og så bare dernedad. Det bliver en god tur. Maleren, den har godt af en gang imellem lige at komme ud og blive luftet. Så den ikke bare hele tiden kun kører lige frem og tilbage heroppe. Jeg tror lige, at jeg sælger gaflen herinde. Den behøver vi jo overhovedet ikke at have med. Og det må være cirka der. Der er et eller andet her, der rykker sig en lille smule. Der kan ikke komme strøm på. Vi prøver at se, om der er noget brems, der bremser, når jeg kører. Eller om det drejer vist rundt det hele. Så den kan køre 40, men det er jo nok, hvis der ikke er noget på den overhovedet. Den kan køre 21, 22. Det er ikke ret meget, så det tager en evighed at komme hjem. Det kunne selvfølgelig være, fordi der var hydraulisk bremser på en vogn, der ikke kunne slippe ordentligt. Og nu kommer vi op i fart. Det går også lidt opad. Nå, jeg kører ned af mod min egen farm, og så prøver vi lige at se, om vi ikke lige kan tage den der... lime-opsamler med, eller kalkopsamler. Det tror jeg, jeg bare vil kalde den. Jeg kan slet ikke huske, hvad den hedder. Det var lige meget. Den kører vi i hvert fald lige ned og henter. Så kom jeg ind og fik hentet den her. Jeg tror, der stod overload af en eller anden art. Så det kan godt være, den hedder seed overload eller et eller andet. Men den er nødt til lige at køre med en lille smule hævet, hvilket gør Merlon ret ustabil. Og nu er det, fordi den vejer faktisk ret meget, når den hænger derop. Og så gynger det lidt, når man bare zigzagger en lille smule. Jeg vil egentlig helst have den kører så tæt på vejen som muligt, men det kan jeg ikke lige lade sig gøre. Fordi så kan jeg ikke se noget. Det er ikke planen. Men den kører jeg bare lige hen og sætter herhen, og så må vi lige ned og snakke med forhandleren om, hvad han vil give for sådan en, der har været brugt det engang. Det ser faktisk bare meget slidt ud allerede. Sådan der. Skal vi lige have bakket en lille smule, og så er vi nok nødt til lige at... Når vi kommer derover af, så er vi nok nødt til lige at have fat i det andet banknummer, så vi får penge sat ind på en rigtig konto. Men det er jo heldigt, det kan man jo gøre på en telefon nu om dagen. Så det kan vi jo lige gøre. Så fik jeg det gjort. Så kan jeg jo se, at nu der står 36.266 på kontoen. Jeg husker man bare, jeg mener, at jeg skulle læse det hele af med håndkraft. Skulle jeg ikke det? Jeg var nok nødt til lige at pille nogle stropper af. Nej, noget af det, det blev faktisk egentlig solgt. Det var egentlig lidt utroligt.
at det kun er noget af det, der bliver det. Det er egentlig... Det trigger point her, det er faktisk ikke helt så godt. Som jeg gerne vil have, det skulle være. Nu vil vi prøve at køre lidt frem og se, om der er noget mere, der begynder at sælge. Det er der der. Så er der måske kun de to forrest. Jeg måske komme alt for langt frem, og så er det måske slet ikke så svært i virkeligheden. Det er det. Nå, pyt med det. Det får jeg lige gjort. Det må jeg jo bare lige... Det kunne være, at jeg skulle tage og pille den der af. Sådan der. Så får jeg lige dem her tømt. 2257 per palle. Det er egentlig ret godt tilfreds med. Og nu skal vi jo så af med det halve. Og det bliver så nok 26.032. Vi skal af med til ham udlejeren deroppe. Det må vi jo hellere... Men jeg tror, når jeg alligevel er herhjemme, så tror jeg lige at køre ind og få den her basket. Den er jo rigtig meget beskidt. Så det bliver jo lige min næste job, det er at køre ned og få den gjort ren. Det trænger den i hvert fald til, fordi vi har ikke rigtig nogen vasker deroppe. Det kunne godt være, at vi skulle tage op for 4500 på en vasker, men nu synes jeg i hvert fald lige først, at vi skal have det til at løbe rundt. Fordi vi har jo faktisk brugt rigtig meget tid på at... på at lave de piller, som vi har lavet. Og vi har noget strå stående og... Men det har vi jo så ikke kørt igennem, så det er jo ikke fordi vi snyder manden, vi har bare haft det til opbevaring derinde. Det er ikke noget, vi har kørt igennem systemet, så det er egentlig helt kvit og frit vores egen. Og så ved jeg ikke med Mark 2 deroppe, om jeg skal køre strå på den igen. Eller om vi skal nøjes med græspiller fra Niels Antons marker. Det ved jeg faktisk ikke. Det må jeg heller lige snakke med ham om. Det vil nok give mest mening, at det bare var græs. Fordi det har en noget højere værdi. Men så skal han jo nok have en lille smule ekstra for det. Lidt mere end mig, fordi når vi deler det beløb derop i to, så er der kun de 26 tilbage, så det er egentlig kun 13 til os hver. Og hvis vi så skal til kun at bruge hans marker og afgrøder til det, så er han nok nødt til at have en noget større del af det. Men det må vi jo se, hvordan det lige spænder. Det blev bare flot grøn igen. Jeg har en ordentlig vask. Ej, det er meget beskidt derinde, hvor man lige sparker sine støvler af, inden man hopper op. Men jeg vil egentlig hellere have den af beskidt ude på trinbrættet, end den er oppe i. Oven kan vi lige give en tur også. Sådan der. Og på med den der, og så er det bare afsted igen. Og vi tager jo selvfølgelig den udvej her. I vores helt rene Merlo. Det er super godt. Det kan være, lige skulle tanke den, når jeg alligevel er hjemme og... Det tror jeg lige, jeg gør. Det er jo nemt lige at dreje den her ind, og så lige få den fyldt op. Sådan der. Det tager alligevel også noget brændstof, men den har også været ude på marken og samlet en hel masse baller. Der ved jeg ikke, om man måske skulle høre Niels Hansen, om man har hans autoloader igen. Fordi hvis det er høg og halm og sådan nogle ting, det er jo selvfølgelig det, vi skal have kørt op. Men hvis det hovedsageligt er høg, så må vi lige høre ham ad om... Vi skal finde på et eller andet, om han skal have noget for, at vi bruger hans. Hvis han har den endnu, det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes ikke lige, at jeg så den henne på gården derovre derhenne. Det kan selvfølgelig være, at han har solgt alt, men det var måske ikke så klogt lige at sælge den, fordi vi skal måske bruge den en gang til. Det er ikke en gang til, men når vi skal have fyldt lageret op igen op på fabrikken. Men det må vi se nu, når jeg kommer derop. Jeg sad lige og tænkte på, hvor min gafler er henne, men de står jo deroppe. Jeg kommer lige... Det var fordi, jeg havde en idé om, dem kunne bare sætte ved mig selv, mens jeg kørte op med den der seed hopper. Og, eller hvad er det nu? Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde sidste gang, den hed. Det er simpelthen for dårligt. Jeg skulle også grave det ned. Men jeg har ikke lige papir og kuglepen hos mig. Det var lige bare. Og når jeg lige kommer derop, så vil jeg lige flytte det, der står over på transportbånd, så det er klar til, at vi skal op og give den en skalle med de sidste baller, da vi lige får tid. Men nu skal jeg i hvert fald have tået de to marker færdige først, inden jeg overhovedet kommer i tanke om at skal op og lege med strå og piller. Man kan måske sige, at 26.000, det er måske meget at give for den korte periode, vi egentlig har leget det heroppe. Men jo længere tid man leger, jo billigere plejer det også at blive. Og så er det jo egentlig bare en test, hvor vi faktisk ikke rigtig kunne miste alverden ved det. Så derfor, hvis der er nogen, der undrer sig over, hvorfor prisen den er så høj for at lege et helt år, så var det egentlig bare for at
at vi kunne få det testet, uden vi egentlig havde nogen omkostninger. Vi har også fået lov at låne den her ret store presse herinde. Og jeg er da sikker på, at der er for der er jo nogen tusind liter i de her år. Jeg kan ikke huske, er det ikke 1000 liter per 4000 liter? Så er der 3, 6, 9, 18 og 6, det må være 24, så er der 24.000 liter her. Så det giver faktisk en del. Kan du vide, om den her op, den er tom? Det tror jeg, den er. Det var den også. Nu skal jeg lige hen og have sat gaflerne på, og så har de tre paller, der er fjernet. Grunden til, at jeg lige lå vognen stå herude, det var, fordi den skulle ikke stå i vejen, når jeg nu skal derind og ligge og køre paller væk. Jeg så skulle selvfølgelig bare bakke den helt over i den ene side, men det ved vi jo godt, hvordan det går, når jeg begynder at bakke med sådan en firehjulvogn. Ikke altid, det lige går helt vildt godt. Og så ind og have de tre væk. Så vi lige have den her rettet, og jeg kan jo som så vanligt ikke huske. Hvis jeg nu kunne skrive med kridt på væggen herinde, så ville jeg have skrevet op over væg, hvor højt den skulle være over gulvet, for at jeg kunne ramme det her. I det rammer jeg jo nok ikke. Sådan lige med det samme. Ikke eller med at kunne vippe den op her. Og se det sådan. 59 centimeter. Når den står på 3 grader. Det skulle den jo helst ikke gerne. Den skulle egentlig bare stå på 0. Ned med den der. Det kunne godt være, at det måske ikke kom til at gå ret godt. Så prøver vi lige en gang til. Det var meget bedre. Det er altså ret meget nemmere, når man ikke kigger bagud, når man skal have et eller andet på sine gafler. Men det er faktisk nemt lige at, hvis man lige tipper den op en gang. Så kan man lige nøjagtigt se spidserne af gaflen, og så kan jeg lige se, hvor jeg skal ramme henne. Og ellers så har jeg ingen fjernelse anelse om, om jeg rammer det, jeg skal. Jeg risikerer bare at prikke hul i sækken i stedet for. Det er ikke så godt. Så. Men med lidt held og lidt forsigtige bevægelser så. Det står altså dumt, den herinde. Det gør den. Og den sidste. Så er vi egentlig færdige herovre for i dag. Og jeg tror ikke, at jeg vil gå i gang med mere. Inden jeg lige har snakket med Niels Hansen om, hvordan vi lige skal fordele arbejdet. Det er jo vigtigt at vide. Så ned med den og sluk. Og lyset og sluk den, så kan vi lige prøve at se. Se, der er 2.000 liter. Det er 2, der er 3, 5, 6, 7, 8, der er 10. Der er 20.000 liter. Og vi fik jo 2.200 per stykke. Ja, så er det måske bare nemmere at regne ud og sige. Der er jo, jamen det er jo cirka 1.000 per 1.000 liter. Så der er jo faktisk for 10.000 her. Det er dejligt. Og jeg skal have overført de penge til ham. Det var 26.034. Så fik vi det gjort. Så er resten. Plus de 10.000, der står her. Det er faktisk nogen, jeg skal dele sammen med Niels Anton. Så det er super godt. Så der er jo 36, de er der med 2. Det er jo hurtigt regnet ud. Det er jo 18. Der er 18.017. Til os hver, faktisk. Det var jo mega godt. Jeg skal have den vogn derinde, kører du. Det kan jeg lige køre ind, hedder. Det kan jeg lige gøre med fjatten. Og så må det gerne holde op med sne. Hvis jeg kører ud på marken for at lave et eller andet, så vil der stå, at det kan jeg ikke, når det sneer. Sådan. Og så skal vi lige have den vendt rundt en gang. Så vi ser, at man kan bakke den lige derind. Det må nok kunne lade sig gøre. Jeg skal jo nærmest bare bakke lige tilbage. Ah, det skal jeg så ikke helt, nej. Jeg skal nok lige have den drejet lidt rundt. Så hvis jeg lige kører lige så stille, så kunne det godt være, at det ville lykkes at ramme forbi porten. Sådan man siger altid, at man skal ramme porten, men det skal man jo faktisk ikke. Så nu rammer jeg jo muren.
Jeg tror altså lige, jeg havde retningen. Det havde jeg faktisk overhovedet ikke. Så får den rettet op. Der. Man skal ikke dreje ret meget. Så lige pludselig, så er det bare for sent. Det tror jeg måske heller ikke, at det vil gå. Eller vil det? Det vil det nok ikke, nej, for nu har jeg knækket den så meget, at det ikke kan lade sig gøre. Så det gik ikke helt efter min plan med at komme så nemt herind. Nej, det var heller ikke min plan. Jo, altså min plan var jo, at det skulle være nemt, men det vidste jeg jo faktisk godt, var svært at føre ud i livet. Så nu var det ikke længe inden den er inde, men er det ikke også en tredje eller fjerde forsøg? Jeg tror det er. Jeg håber den kan være herinde med at trække det hele, så jeg egentlig bare kan spænde fra. Det kan den sagtens. Sådan der. Og den er indenfor. Af med den. Og ind i fjerden, og så lige ud, og så skal jeg egentlig bare ud og have lukket. Og lyset er slukket derinde. Det kunne helt godt se ud, som om lyset det var tændt, men der er meget lyst i den halv dag. Det er super godt. Så skal vi hjem og se, om vi ikke kan finde en lille opgave, fordi at komme i marken, det kan vi ikke. Jo, så skal jeg køre ud af hav, så blev det helt bare til et stort mudderhul. Det har jeg ikke lyst til. Men vi kan jo selvfølgelig se, om det kan lade sig gøre at slå græs over på min lille græsmark. Det er jo ikke noget, der tager så frygtelig lang tid. Og hvis vi kan det, så kunne jeg jo måske, afhængig af hvordan det tørrer, så kunne jeg måske lave det til hø. Så bidrager jeg da i hvert fald en lille smule til fabrikken med græs. Eller med høpaller. Græspiller hedder det, ikke høpiller. Eller høballer. Og det hedder høballer, som vi laver om til høpiller eller græspiller. Nå, det kunne godt være, at jeg skulle stoppe med at og forvirrer både mig selv og alle mulige andre. Men jeg kører hjem, og så kigger jeg lige efter, om græsset om er ved at være klar. Og hvis det ikke er det, så tror jeg måske, at vi gøder det. Men hvis det er klar til at slå, så tror jeg måske, at det er muligheden lige nu at gå i gang med at få det lagt ned, så vi kan få det tørret. Og vores dejlige ballespyd, det kan vi jo lige sætte op af her igen. Håber jeg. Og så skal jeg egentlig, hvad har vi her? Vi har ingen gødning, vi har kalk. Jamen, jeg er jo lige til at blive forkalket af. Vi har masser. Jeg skulle have haft solgt den der også. Nå, den må jeg om med på en vogn. Nu skal jeg have fat i en pallegaffel til den her. Hvis, jeg kan egentlig lige så godt køre hen og gøre klar til at sætte den på. For nu skal vi lige om at kalke vores græsmark om, fordi den er nemlig ikke klar til at blive høstet. Eller til at blive slået, hedder det. Sådan, og det er John Deere, der står for tur igen. Hvis der kan køre med kalkspreden, men det mener jeg jo. Attach stall pallefork. Det må være en fejl. Kan nok vide, hvorfor. Det må være noget, der hænger fast herovre fra. Det må vi lige over prøve at kigge på. Det var mystisk. Jeg skulle ikke gerne stå i den her. Så er det væk. Nu må jeg se, for jeg synes måske, at der var 384 liter. Nej, var der ikke. Nej, der var 1900 liter i vores kalkspreder. I vores gødningsspreder. Jeg burde faktisk have en af hver slags. De kunne godt have lavet en, der var blå, og en, der var rød. Som ligesom kunne bruge den ene til kalk, for ellers så kan jeg jo ikke finde ud af det. Hvad jeg skal kalde dem, men var det ikke omkring 1921 liter, der var tilbage? Den der kunne køre med. Det vil sige, at John Deere, den kan kalk. Der var ingenting i. Det synes jeg, det var mystisk. Hvor kan jeg have gjort af det? Jeg var næsten sikker på, at jeg havde noget, det har nok fyldt i en eller anden sæk herovre. Det er jeg nok nødt til lige at runde over og kigge. Den kunne de så også godt have lavet i forskellige farver, synes jeg. Så vi kan lige så godt bare åbne med det samme.
Sådan. Så må jeg ind og se, hvad der er gødninger det herinde. Det er garanteret. De står der. Ha, puha. Jeg skulle lige til at... Hvis jeg skulle til at grave alle dem derinde frem igen, så ville det være en lille smule træls. Det skal jeg heldigvis ikke. Og det var super godt. Det kan godt være, at jeg bare skulle lade noget gødning være i, for jeg tror ikke, at der kommer til at kalk mere i år. Jeg synes ikke, at jeg mangler kalk på nogle af markerne. Det var heldigt, at jeg lige fik stoppet der. Så skal vi lige den vej her igen. Og den der. Jeg kommer selvfølgelig ikke i nærheden af til at bruge en hæl, men vi er nok nødt til bare lige at fylde en hæl ind i. Er så heller ikke helt fuld. Det er jo så også kun... Mangler 60 liter. Men det er lige meget. Jeg synes faktisk egentlig, at John Deere, den klæder faktisk den gødningsspreder, der er rigtig godt. Jeg synes, den passer godt i både farve og alt muligt. Størrelsesmæssigt. Det ser egentlig ret robust ud. Når man kigger på den. Ikke fordi jeg skal... Men... Jeg synes, det ser ud som om, det er fremad. Jeg ved ikke, om det er fordi, at det ser ud som om hjulet er flyttet længere tilbage end på for eksempel Fiat'en. Der slutter huset jo henne. Ja, hvis man flugter huset ned der, så kommer man jo ned lige herude i den her kant af fælden. Hvis man gør det på John Deere'en, så kommer man nærmest ned midt i. Nå, det skal vi heller ikke bøvle mere i. Men super fint John Deere, lige bortset fra, at jeg ikke lige kan... Få alle slanger og des lignende sat på. Og sluk for den der. Og så er det over at have fat i vores græsmark. Vi kunne selvfølgelig også lige gøde det, vi har her. Når vi nu er i gang. Det tror jeg egentlig lige, vi gør. Eller skal vi vente? Jeg tror måske... Ej, vi er nødt til at tage... Fordi det er jo faktisk ikke en græsmark. Jo, det er jo en græsmark, men den anden hånd, det er jo en mark. Det der, det er jo egentlig bare overskud, hvis man kan sige det så. Så. Eller det har jo nok været en græsmark på et eller andet tidspunkt, men eftersom at jeg valgte at bruge det til at bygge på, så kan man jo ikke rigtig kalde det en mark mere. Man kan ikke kalde det en baghave, for der er jo ikke noget hus dernede. Men det kan godt være, at jeg lige skulle tage og gøde den op. Arh, 1000 liter i den spreder her fylder faktisk overhovedet ikke ret meget. Så er det jo heldigt, at der ikke er ret langt herover. Skal vi lige den her vej, så vi ikke kører alt for meget op af... Der er også ukrudt. Det synes jeg ikke, jeg oplevede i sidste sæson, at der var. Og det må vi nok også hellere lige få sprøjtet for på et tidspunkt. Sådan, og så skal vi snart få det ordentligt. Og vi har vores ensilageballer herovre. Dem skal Niels Hansen jo så overhovedet ikke bruge alligevel. Nå, dem må jeg jo så se, om jeg kan finde en anden en at sælge til. Det tror jeg ikke, det er noget problem. Jeg kan jo lige gøde henover, når jeg alligevel er i gang. Og så vil jeg lige prøve om med den sprøjt, der på et tidspunkt... Hvis jeg har en chat, jeg vil ikke købe 1000 liter for det par ukrudtsplanter, der står der. Og jeg er ikke lige helt sikker på, at jeg ikke pløjt den mark her. Det er jo bare en græsmark, og sådan lige så vidt jeg husker, så synes jeg da ikke, at man skulle kunne sprøjte alt muligt på en mark, som er eksisterende. Men det skal da være usagt. Jeg lader lige tvivlen komme marken til gode, og så prøver vi lige at sprøjte den i stedet for. Så en gang ned, og så en gang op. Så er sådan set færdig med det job. Ja. Men sprøjt, den har jo ikke brugt så tit. Men jeg tror, at jeg har brugt den en enkelt gang. Jeg tror, Niels Hansen, der lånte jeg jo hans store selvkørende sprøjt på et tidspunkt. Det må jeg lige prøve at kigge på.
Ikke at den har han jo ikke mere, men... Prøv at kigge på, om jeg lige skal bruge sprøjten. Jeg ved ikke, om det kræver, at jeg lige sprøjter det hele, for så meget ukrudt er der jo rent faktisk overhovedet ikke. Så det må være noget godt jord. Hvorfor er der nu en plet der, der ikke er sået? Det var der, han hakket fast med den kæmpe lastbil, sidste gang han skulle herom. Det tror jeg, det var. Her holdt han med det store skrummel, der bare var sunken helt ned på bund, som vi måtte om at have trukket op. Nå, nu fik vi også det orden. Så har vi orden en masse småting, så nu håber jeg snart, at det bliver bedre, så vi kan komme i gang med at have og så. Det trænger vi snart til. Men det er da ikke lige nu, kan jeg se. 9 grader, det er ikke prangende. Det er det ikke. Og jorden er plaskvåd. Nå, klokken er 12.09. Jeg kører hjem med John Deere'en, og så skal jeg selvfølgelig ind og have mig et stykke mad, inden jeg skal videre. Det kunne være, at jeg skulle prøve at købe og se, om jeg kunne så. Det kan være, at kunne, i stedet for at have det, der skulle være, at jeg bare kunne så det. Det var måske en idé. Det prøver jeg lige at kigge på, når jeg har været inde og spise. Den her, den... vi er nødt til at sætte den her ned. Vi er nødt til at tømme den igen. Så kan jeg jo lige holde hernede ved det skur her, som de har lov at komme og fjerne, som de overhovedet ikke har fjernet alligevel. Så fik vi den slukke. Jeg skal over og holde mig en lille middagspause, inden jeg skal videre med opgaverne. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.